Hej, velkommen til Snivleværelset, jeg er Christoffer. Så er jeg ved at dreje ind her over i Odense. På vej over besøg af Kansas, arbejdstøjsproducenten der. De skal have et tilbud på noget snerydning. Jeg vil bare lige snakke lidt om det her med, at hvornår jeg blev landsdækkende, og hvad der sådan var det altså hvorfor det skete oprindeligt, kan man sige. Det her, det var jo... Det lå ikke kortene oprindeligt, at vi skulle være landsdækkende, fordi vi havde sådan en idé om, at Sjælland det var rigeligt, og København, og sådan havde de primære kunder samlet sådan inden for en kort afstand af, hvor vi selv boede selvfølgelig kontormæssigt. Nogle gange går tingene jo, som de går, kan man sige. Og i det her tilfælde oprindeligt, der får jeg dialog i gang med to store kunder. Og det er på daværende tidspunkt Uno X, som folk kender. Undskyld. Og Cykel K, dengang hed de Statoil, og var norsk ejet. Kansas, du, det her. De beder med tilbud, og det gør de til indledningsvis, så vidt jeg husker, på en regionsaftale. Og det udvikler sig lynhurtigt til at blive til en landsdækkende serviceaftale, de ønsker et tilbud på. Gæster, det er mig. Dengang, da jeg laver det her tilbud her, der er det sådan, at der har jeg sgu ikke helt styr på driften i hele Danmark. Jeg har godt en idé om, hvordan jeg kan gøre det. Og den indledende plan, jeg havde, det var faktisk at samarbejde med et par andre store kollegaer, som kun var regionalt dækkende, altså en i Jylland, en på Fyn, en på Vestjylland og så mig i København. Det setup kunne godt have lavet sig gøre, kan man sige, men prismæssigt harmonerede det ikke, fordi folk kører med forskellige priser. Og det niveau, vi skulle være i for at være konkurrencedygtige, det kunne vi ikke nå. Så det endte med, at jeg lavede hele det her setup selv. Altså fandt en landmand i hver eneste by i hele Danmark, stort set. Jeg tror, vi har 120 i dag, samarbejder med. Det vil sige, Ringkøbing er der en i Skjern, en i Varde, en i Esbjerg, Padborg og en så videre. En på Bornholm. Og hele det her netværk, det lavede jeg så, for at kunne lave det her tilbud til de her to landsdækkende aftaler. Og der vandt jeg så, og fik de her to aftaler i hus. Samme år satte det hele i drift. Og lige siden den dag, der blev vi landsdækkende. Eller har vi været landsdækkende, kan man sige. Og det gør så også, at jeg kan markedsføre hele landet. Det vil sige, at jeg kan tage kunder ind i hele landet, både i Herning og Aalborg osv. Jeg har selvfølgelig fokus på de store byer, primært, kan man sige, hvor de her lidt mindre forsteder og mindre, altså ikke landsbyer, men mindre byer, hvor der kun ligger måske 30-40 virksomheder. Det er ikke der, jeg har det store fokuspunkt, fordi typisk er der også en lokal, der er rigtig stærkt funderet lige i lokalområdet. Og der kommer jeg lidt til kort. Det har senere hen vist sig at være en god beslutning, fordi langt størstedelen af de serviceaftaler, de store kunder i hvert fald, de indgår i landsdækkende aftaler. Det vil sige, at man for at kunne byde, så skal der være landsdækkende. Og i dag der er vi kun fire. Fem firmaer, der laver det. Eller sådan rundt i landsdækkende, kan man sige. Så konkurrencen er også lidt smallere på de her lidt større kontrakter. Så det var lige kort, det her med, at... jeg tog selvfølgelig en chance. Det var en risikovurdering, og det kunne jo være gået godt. Det kunne også have gået skidt. Det gik skide godt. Så i dag er alting lykkeligt. Det var lige det, jeg ville snakke om. Det her med det landsdækkende service, BEX. Nu skal jeg give et tilbud. Vi ses.